Rigtig hjertelig velkommen til Kuldsejling eller Klar Kurs. Styr på de offentlige projekter. Vi har et fantastisk modigt panel her foran os, og hvis I vil være søde, hver enkelt lige kort og præsentere jer, startende med Søren. Jeg hedder Søren Krohmann, kommer fra Combit, hvor jeg er forvaltningsdirektør, og sidder med ansvaret for, at alle de fantastiske løsninger, leverandørerne laver til os, er de gode. Jeg hedder Lars Frelle, er direktør i Digitaliseringsstyrelsen, og min opgave er at piske den offentlige sektor fremad på digitaliseringsområdet. Yes. Christian Marx fra Accenture. Jeg har ansvaret for vores offentlige rådgivningsforretning, og hjælper i det daglige en masse offentlige institutioner med at få tingene til at virke. Og jeg hedder Jacob Blik Hansen fra KPMG, og har også ansvaret for vores offentlige sektorforretning. Mette Kågaard, direktør i KMD, ansvar for vores borgernære løsninger, er nogle gange med til at levere på det, de her derovre nu finder på, vi skal levere på. Jeg hedder Jette Aargaard Madsen, og jeg er direktør i DXC Technology. Vi hed før 3. april i år, CSC. Det var før, vi fusionerede med HPE. Rigtig hjertelig velkommen. Det, vi har foran os, det er en gylden trekant. Det er trekanten bestående af myndigheder, konsulenter og leverandører. Det er også nogle meget, meget modige mennesker, der er gået ombord på et piratskib, stillet sig over for en piratkaptajn, og jeg lover jer, det er ikke den venlige Jack Sparrow, der står her. Det er direkte på. Formålet med dialogen er at snakke løsninger. Og hvis I er med og I er aktive, så er det jer, der er dommere. Når det kære panel har fundet den gyldne vej frem, så beder vi jer vurdere, om I nu også tror på det, eller det bare er buu. Så I vælger mellem buu og klapsalver. Yes. Og en ord mere om det gyldne panel heroppe. Det I ser her, det er ikke dem, der synger Admiralens Vise. Jeg lover, det er de mennesker, I kender nogle af dem, der har hænderne dybt i skidtet. Som har det, der hedder erfaring, som har arne på ryggen, som har prøvet et eller andet undervejs. Formålet med debatten er ikke at kaste mudder på gamle fejl. Det kommer der ikke rigtigt. Det kunne være underholdende, men der kommer ikke ret meget ud af det. Formålet er, jeg kaster mudder, og så finder panelet løsninger for, hvordan vi undgår de fejl, der har været der. Så vi skal altså ikke placere skyld. Vi skal ikke diskutere, om fejlene har været der, for det har de. Vi skal finde en måde sammen at gå videre frem, og vel at mærke en måde, der overbeviser et meget kompetent, og det er godt lige et meget kompetent publikum, der sidder her i dag. Det var ordene, så er vi klar. Og den første sten, den bliver kastet, og det er mod myndigheder. Det er Lars og Søren. Måske en anelse, der er en mikrofon til hver par. Det er godt. Yes. Og den er måske en anelse mere til dig, Lars. Vi lavede et fantastisk projektkodeks. Vi blev indkaldt leverandører og myndigheder, og vi lavede en rigtig god opskrift på samarbejde. Samarbejde skal forankres i topledelsen, dialogen skal styrkes, problemer, risiko og udfordringer skal klares hen igennem projektet. Det er jo indlysende sandheder. Lars, hvorfor bruger vi ikke det projektkodeks rigtig ret meget? Rigtig ret meget? Ja. Det gør vi faktisk. Ej, det var godt. Vi diskuterer det faktisk med alle de projekter, der kommer ind gennem projektrådet, alle de projekter, som i staten er på over 10 millioner. Der vender vi faktisk med de projektejere og projektledere, om de også kigger mod det her kodeks. Vi oplever vel også en tsunami af interesse, kan man vel roligt sige, også fra topledelsens side på digitaliseringsdagsordenen. Altså for 5-10 år siden, der kunne departementchefer i et rum meget hurtigt blive enige om, det der IT, det interesserer os ikke, og vi forstår det ikke. I dag er det i hvert fald blevet så meget bedre, at nu siger de ikke længere, at de ikke forstår det. Det kan godt være, at de så ikke gør det stadigvæk, men de siger det i hvert fald ikke længere. Det er i hvert fald en forbedring. Det vil sige, de ved godt, at det her det er vigtigt. Altså, og generelt topledelsen i staten i hvert fald også, tror jeg, mange kommuner er helt udmærket bevidste om, at det her det er afgørende for fremtiden. Yes. Så det første skridt er taget. Samarbejdet med leverandørerne er jo en ongoing ting, der i virkeligheden hele tiden skal forbedres på begge sider af bordet. Ja. Jeg synes, vi har rakt nogle arme ud til hinanden, og jeg synes også helt klart med det kodeks, at vi har nået et væsentligt skridt. Det kan ikke stå alene, men det er i hvert fald det første afgørende skridt, vi har taget. Yes. Hvad siger leverandørerne? Føler I, det bliver brugt? Føler I, at... Jamen, jeg synes, præmissen for dit spørgsmål er forkert. Okay. Fordi jeg synes faktisk, at det bliver brugt. Og meget af det, som det samler op, er jo også en proces, der er stået på igennem en del år i hvert fald. Så det, der er nedfældet i kodeks, er jo på mange strækninger
indarbejdet praksis. Meget af det er jo meget selvfølgeligt, og det er måske derfor, man ikke lægger så meget mærke til det. Jeg tror bare, vi skal ved forskellige festlige lejligheder tage det frem igen og sige, at vi bruger det, for det gør vi faktisk. Okay, konsulent, undskyld med det. Jamen, jeg vil egentlig bare støtte op og sige, at der er jo rigtig mange ting, der går godt. Altså, når nu vi snakker om de her IT-projekter, det er jo ikke alle IT-projekter, der ikke går godt. Og det er jo nok også en af årsagerne, vi kan finde i det her kodex her. Yes. Kan I nikke til det på konsulentsiden også? Altså, ja, skal jeg starte? Ja, men først og fremmest vil jeg sige, at det er et rigtig godt kodex. Jeg synes, det indeholder nogle rigtig vigtige pointer, nogle rigtig vigtige fokuspunkter også, og de rigtige punkter i virkeligheden at fokusere på. Jeg tror, at som med mange andre hensigtserklæringer, om jeg så må sige, så er der en opgave, der hedder at få det her rullet ud, og det er jo også det, du adresserer. Og jeg synes, selvom det er kendt i vis kredse, så er der stadigvæk mange kredse, hvor det ikke er kendt. Og der synes jeg, vi har en fælles opgave at få det rullet ud, og eventuelt få det indarbejdet i egentlig konkrete aftalegrundlag og i de samarbejdsorganisationer, som i øvrigt bliver etableret i forbindelse med de store projekter. Yes. Okay, det var et enigt panel. Jeg føler mig nærmest overbevist. Hvad siger publikum? Er der klapsalver? Larmende tavshed? Åh, kom nu, venner. Bue eller klap? Eller gå fra bordet? Tak. Tak. Yes. Så når vi rådgivere, kære rådgivere, hvornår slipper vi af med de der rigide kravspecifikationer? Der går alt for dybt. Det er ikke hvad krav, det er hvordan krav. Og selvom der er lavet x tusind sider hvordan krav, så kender vi situationen, den er dokumenteret, hvor kun 90% er beskrevet, og de 10%, der mangler, kære venner, det er jo den allersværeste del af kravspecifikationen. Og jeg skal lige pointere, jeg spørger for branchen generelt, og ikke personligt på deltagerne her. Nej, det er okay. jeg tror allerede, vi er godt i gang med at komme den der rigide kravspecifikations, kan man sige, paradigme til livs. Man har jo fået introduceret nogle, kan man sige, både nogle metoder, altså agile metoder og iterative metoder, som man arbejder efter nu. Og så har man jo også begyndt at kigge på udbudslovgivningen, om har allerede installeret, hvad kan man sige, markedsdialog, konkurrencepræget dialog, altså nogle former, hvor man kan snakke sammen og bedre få kalibreret krav og forventninger, inden man går i gang med projekterne, hvor man jo tidligere, som du siger, kun har kastet krav den ene vej og svar den anden vej i skriftlig hvad man siger, form. Så jeg tror allerede, vi er godt på vej i den retning. Godt. Og det kan selvfølgelig blive bedre, men, men det er klart, at jeg mener, vi er godt på vej. Okay, Lars markerede, men Søren har mikrofonen. Ja, jeg tog bare mikrofonen i stedet for. Lars, det må du lære. Bliver en dynamisk duo her. Nej, jeg vil bare sige, at vi er jo allerede fuld gang med også at have enormt meget dialog, før vi skriver kravspækken, mens vi skriver kravspækken, og inviterer leverandørerne ind til at give os alle de gode råd, ja, så vi ikke køber det forkerte. Og det er også et vigtigt skridt for at undgå de, måske nogle gange uhensigtsmæssige, vi har set førhen i nogle kravspæk. Og så er det jo heller ikke sådan andet, at vi taler også efter, at der er en leverandør, der har vundet. Så man kan jo også kigge på tingene undervejs. Ja, yes. Kan I nikke for leverandørsiden? Nu har vi ikke noget at nikke med. Jamen, vi kan godt nikke. Jeg synes, der er sket rigtig meget. Og det, der gør en afgørende forskel, det er jo de her tekniske dialoger, der er forud for en række udbud. For det gør jo i virkeligheden, at nogle af de her krav, som egentlig ikke burde være der, de bliver luet ud, og andre ting bliver justeret. Så det er en rigtig, rigtig god bevægelse. Vi er der ikke endnu. Der er stadigvæk for mange, hvordan-krav, som du kalder dem. Der er rigtig for mange minimumskrav i mange udbud, men jeg synes, der er en bevægelse imod noget rigtigt. Yes. Det er der, hvis nu man sådan skal være lidt sådan spids, vi skal jo have noget til at ske, Ja. Bare roligt, der kommer ind hjem lidt. Så starter jeg, Lars, så kan du tage godt den derefter. Så vil jeg bare læne mig op i det, du siger omkring det agile og det mere iterative, og sige, at jeg tror jo rigtig meget på, at det er det, der er vejen frem, for der er også noget med hastigheden i de her store projekter. Og selvom vi snakker rigtig meget sammen inden og afdækker alt muligt, så før vi er færdige, så er der gået så utrolig lang tid, at verden har ændret sig, cheferne har ændret sig, teknologien har ændret sig, og så ender det bare med, at selvom vi faktisk har gjort os rigtig meget umage, selv da vi startede op, så er det hele bare helt anderledes, når vi skal aflevere. Så hvis vi ikke får det der hastighed ind, og får nogle rigtig korte leveranceforløb undervejs, så tror jeg bare stadigvæk, at vi kommer til at have det rigtig svært. Yes. Lars? Ja, jeg tror måske, der har været en tendens i hvert fald at overfokusere en lille smule på kravspecifikationen.
og det, som på en eller anden måde er årsagen til meget af det, der går galt. Selvfølgelig ligger der noget gemt der, og hvis jeg så skal spidse den anden vej, det er jo rigtig svært for kunden i den anden ende at forstå det, leverandøren skriver tilbage. Fordi hvis man læser det tilbud, vi får ind, så kan de jo levere alt, plus guld, kroner og alt muligt andet. Og når det så kommer til fakta, så kan de faktisk ikke. Så vi ser et eller andet sted også, at kravspositionen også fra leverandørens side er blevet et dokument, hvor man skønhedsmaler ens evne til at levere. Og det gør bare, at når man så skal tildele kontrakten, og det skal vi jo til nogen, så bliver vi nødt til at skærpe vores krav for at være sikre på, at det faktisk er det, det leverer. Og minimumskravene er der jo, fordi vi faktisk er i tvivl om, leverandørens svar er rigtige. Så jeg tror, vi skal også have en proces med hinanden og en dialog om, at ærligheden er måske det vigtigste første skridt til at få et reelt projekt op at stå. Og der oplever vi i for høj grad, at leverandørerne går efter den skarpe pris, de vurderer helt bevidst efter, hvordan de vinder den her kontrakt, og egentlig i mindre grad, om de faktisk kan levere den vare, vi efterspørger. Så det er også et sted der, vi skal starte med hinanden. Fordi hvis den tillid skal genetableres, og vi også et stykke af vejen skal gå væk og begynde at skrive mere åbne kravspositioner, så skal vi jo faktisk kunne stole på, at leverandøren også kan levere, i stedet for de et eller andet sted maler det skønmaleri, som vi så bagefter sidder og river hår ud af hovedet på os selv på. Yes. Tak. Er der nogen vågne blandt publikum, inden vi går videre? Kan vi gøre det bedre? Tror I på, at det bliver bedre? Ja, tavshed, Tia. Jeg tror, vi bare... Vi går videre. Yes. Så er vi nået til leverandørerne, og det passer egentlig meget godt i flowet. Kære leverandører, tit har vi jo temmelig meget forstand på det, vi leverer. Hvorfor kommer vi ikke frem, når der nu er et krav om rendyrket 100% soa og performancekrav, der slår hvad som helst, og i øvrigt en grænseflade op imod et system uden svartidskrav? Hvorfor er det så, at vi ikke lige står inde på platformen og siger, kære venner, tænk jer nu lige om en ekstra gang? Nej, en gang imellem, så sker det jo, vi byder på noget, som nok burde have haft lidt større modstand. Det er for nogle andre, så noget sker. Men hvad kan vi gøre for at undgå de situationer? Jamen, jeg tror jo, at de ting, der er i gang med, at vi kører mere udbud efter forhandling, og at der er dialog, inden man laver udbuddet, er jo noget af det, der kan gøre, at de her ting de bliver bedre håndteret. Fordi det, der jo har været udfordringen, hvis vi kigger meget længere tilbage, end nogen af os kan huske, der står heroppe næsten, så er det jo sådan noget med, at kravene har været der, hvis man overhovedet skulle byde ind, så har man egentlig ikke haft mulighed for at byde ind, hvis man ikke så har budt ind på nogle af de der krav. Og så har man måske tænkt, der er jo også en dialog efterfølgende, og må ikke, vi kan finde ud af at få tingene håndteret, og det kan man rigtig tit. Og så er der også bare nogle gange, så er der nogle andre ting, der også går galt, og så kan man måske ikke få det håndteret og få tingene tilbage på sporet. Ja. Så jeg tror, det her med, at vi får åbnet op og indgår de her aftaler på en helt anden måde i dag, end vi har set tidligere, det er rigtig meget vejen frem. Ja. Og så det her med, at der er mulighed for at lave ændringer undervejs, så der er en fleksibel vej ind i det, det tror jeg også er rigtig væsentligt. Yes. Så får vi modet til at... Ja, det jeg kunne ikke være mere enig. Selvfølgelig er det vejen frem, at vi har en dialog forud, for det er jo også myndighedernes mulighed og kundernes mulighed for at kvalificere det, vi siger, og tage stilling til det, vi siger, og i virkeligheden have en baggrund for at læse det, vi så senere skriver i tilbuddet. Så derfor er der ingen vej udenom en grundig dialog forud for udbuddene. Men Lars, det sker jo ikke altid. Og så vil jeg også udfordre dig på pris. Jamen, I bestemmer jo selv, hvor meget prisen bestemmer. Eller betyder i valgkriterierne. Det kunne jo passende kan man sige, sætte ned. Søren vil gerne svare for Lars. Nej, jeg vil ikke svare for Lars. Jeg vil bare minde Jette om, at i hvert fald den kommunale sektor, så vægter prisen typisk 5-10%. Ja. Vi vægter meget, meget mere kvaliteten af de tilbud, vi får. Så jeg tror, det er sådan old news. Det var Lars. Det er fuldstændig korrekt, men det synes jeg også, at man kan altid finde, nu har vi jo 800.000 offentlige ansatte og kører tusindvis af udbud, så man selvfølgelig kan finde eksempler på både det, der går rigtig forkert, men også noget, hvor vi virkelig har forandret os. Ja. Og jeg er jo helt enig i, altså der bruges faktisk rigtig mange tid til at tænke over, hvordan er det, leverandøren vil byde på det her, og hvor ligger de taktiske elementer omkring det her. Og derfor begge sider af bordet spekulerer jo meget i det her, og det er klart, vi har skruet rigtig meget ned for prisens betydning. Men jeg vil også bare sige, at pris betyder stadigvæk rigtig meget, og det skal det også gøre. Nu tager jeg lige min finansministerielle kasket på, ikke? Fordi det er et eller andet sted jo også vigtigt, at vi faktisk får en konkurrencedygtig pris. Yeah. Og det skal vi jo også sørge for, at leverandøren melder ind på. Men vi er i en situation, hvor det kan være svært, fordi der er gået sindssygt meget taktik i den måde at skrive både at lave udbuddene, men også at byde ind på det. Og i tillæg til det er vi jo også i en situation, hvor vi bliver jo klaget over. Altså, jeg vil sige, for eksempel har jeg jo siddet aktuelt med et udbud på en STH-løsning, hvor vi sidder en hel del klagesager på den. Vi har brugt
oceaner af kræfter. Altså den her kontrakt, den ligger under 10 millioner kroner i kassen. Ja. Jeg vil sige, en meget, meget stor del af de penge, jeg derudover har brugt, det har jeg brugt på jurister. Jeg har brugt på jurister for at gardere mig mod alle mulige tænkelige og utænkelige måder, man kan klage over det her på. Ikke? Og alligevel bliver der klaget, og alligevel kører man enormt mange processer. Det nærmer sig et stykke af vejen gratis chikane. Og der skal vi også ind og prøve, fordi hvis vores udbud ender med at blive justificeret, så er det jo lige slemt for begge parter. Det øger vores omkostninger, det gør forløbene langt mere komplekse. Så der skal vi også prøve, altså på begge sider af bordet, og prøve at bringe noget tillid tilbage, og i virkeligheden også åbne op for, at der sker fejl i de her processer på begge sider af bordet, men vi kan jo ikke gardere os 100%, men klagesagerne løser i hvert fald ikke noget på begge sider af bordet. Mette, vil du sådan noget? Jamen, jeg vil egentlig bare meget ganske kort også lige omkring det her med prisen, og du er også selv lidt inde på det, Lars. Altså, det er jo rigtig meget en masse andre ting, der egentlig driver omkostningerne omkring de her leverancer. Så det, man køber ind for, det er jo under halvdelen af det egentlig koster at have de her ting kørende. Og derfor vil jeg egentlig også bare kvittere for Sørens kommentar og også for Kombits vej ind i det her, når man omkring at sige, at pris er vigtigt, men det er ikke det, der driver omkostningen i den samlede leverance. Det tænker jeg egentlig også er noget af det, der ligger bag jeres vej ind i det her. Jeg vil også lige tilføje, nu der presse og de ting, der bliver sagt, bliver husket, at IT-branchen er faktisk statistisk ikke særlig slem til at klage. Det ændrer ikke på, at klagerne er der, og I bliver generet af dem. Vi bliver alle sammen på en eller anden måde generet af dem fra tid til anden. Nu vil jeg lige høre, inden vi går videre, er der en modig publikummer? Ja. Skal vi lige have sådan en her ned? Et spørgsmål. Jeg ved ikke, om jeg er modig. Det er lidt til råd om, at jeg synes, der er to ting, man burde vurdere også, når man kigger på de offentlige projekter. Der er to ting, både på leverandør og modtager. Jeg starter med kunden modtageren, så synes jeg nogle gange ofte, at der mangler et ejerskab. Det er ekstremt svært at eje og lave en løsning til nogen, der er ikke nogen, der siger, at det er mit projekt. Det der med, det er vores, det bliver som regel ingens. Og så er der ikke nogen, der tager ansvaret, når der kommer et stykke og tager sådan en hård beslutning. Det er den ene ting. For leverandørerne synes jeg, at faktisk man skulle stille nogle større krav til leverandørerne. Meget skrappe krav. Man burde bruge IT-rådets årlige karakterbog. Min opfattelse. Har man tre røde projekter, så er man ude, indtil man er ned til under et rødt, eller sådan, at man fokuserer på det, man har allerede i pipeline, så ikke leverer varen til. Fix nu det, før du vinder noget nyt, og kom igen, når du leverer varen. Det er okay, man er ude i det røde. Det kan være svært. Jeg siger ikke, det ikke. Man ikke har røde felter. Men man kan ikke byde på flere, når man har tre. Var det en mulighed? Yes, det var spoken af en leverandør. Undskyld. Vi er i kor. Vi kan godt tage det her i kor. Nej, var I søde. Kan I også synge svaret? Ja, jeg vil egentlig bare kvittere fra Michaels holdning omkring ejerskab. Og det vi gør, det er, at vi sikrer os jo, at dels hos os selv, jamen der er det topledelsen, der ejer alle projekter. Men meget, meget mere vigtigt, så er der kommunaldirektører i alle vores styregrupper, så der er det kommunale topledelsesejerskab også, og det er afgørende for, at du får det taget hele vejen ind. Og det gælder jo ikke bare i udviklingsfasen, når vi laver et udbud. Det gælder jo hele vejen ud i at implementere løsningerne ude i kommunerne bagefter, ude i de offentlige myndigheder generelt, for det er jo der, du høster gevinsten først. Jeg vil også kvittere for Michaels bemærkning. Jeg er helt enig på begge elementer. Faktisk. Både jo, at den offentlige sektor skal tage langt mere ansvar, og særligt topledelsen skal tage ansvar. Vores tommelfingerregel, også når vi i projektrådet kigger på de store projekter, det er jo, når man møder direktøren og projektlederen, har man sat den bedste medarbejder på, så er projektet også vigtigt for organisationen, og vigtigt nok, og stiller topdirektøren op til de pågældende møder, er det jo også det første og bedste indtryk af, om det her, der er ejerskab til det. Og det skal blive langt bedre. Der er ingen tvivl om, altså, det er jo beskæmmende, når man hører, undskyld mig, Peter Loft sidder og udtale sig i nogen sammenhæng for, at jeg havde ikke ansvar for noget, jeg havde kun ansvar for det politiske. Altså, det synes jeg er jo lige præcis udtryk for noget af det, der er gået galt. Man ikke har taget de ansvar på sig og været med til som topleder også at stille sig i spidsen for den transformation, der skal gennemføres. Og så vil jeg sige, det er jo fly forbandet, at vi sidder i nogle situationer, at vi alligevel skal vælge leverandører, der systematisk ikke leverer varen i udbudssituationer, og vi ikke kan man sige, gøre det, som Michael beskriver, og sige, det handler også om, at man faktisk committer sig på at levere den pågældende vare og skrevet kontrakt under på det. Alligevel kan man byde på en anden opgave, selvom man ikke kan levere på den første. Det er jo ret fantastisk, at vi er i en situation, vi er der. Og det kan vi jo så altså takke de her EU's udbudsregler for, men det er klart, at det er noget af det, vi også må kigge ind i, og måske en karakterbog har også været drøftet nogle gange i virkeligheden på en eller anden måde for også at synliggøre den tilfredshed, vi har med vores leverandører. Christian?
Jeg bare lige en kommentar til, fordi det er jo et spørgsmål om at kunne styre risiko på de store projekter. Og man har jo mulighed for i udbuds- og i udvælgelsesprocessen at lægge risiko ind som en vurderingsparameter. Så det kan man jo bare gøre. Altså på linje med pris og kvalitet og hvad man ellers har lagt ind, kan man jo lægge en risikovurdering ind. For eksempel administreret af IT-projektrådet. Og en lille praktisk kommentar, Michael. De røde pletter på projektrådet, det er jo et samarbejde, der fejler. Jeg siger ikke, det er jeres, vores, men jeg siger, det er et samarbejde. Så hvis vi skal kasseres på 3 røde pletter, skal vi dele med vælge vores kunder med omhu. Det synes jeg da også er en god idé. Ja. Hvorfor skal man byde på noget, hvis man ikke tror på, at kunden faktisk er i stand til at bestille varen? Hvorfor byde på inkompetente organisationers kravspecifikationer? Bliv der væk. Altså, det er da det bedste signal. Hvordan skal vi så digitalisere Danmark? Men måske skal vi lige præcis ikke digitalisere de løsninger, hvis de ikke er i stand til at løfte opgaven. Altså, lad der være med at byde. Det er da forfærdeligt for begge parter. Altså, hvis organisationen, vi er desværre i en situation, at en række organisationer har deres egne penge, og det skal de nok også have, ja. Og kan gøre det, de vil med dem inden for den ramme, der nu er. Og hvis de udbyder noget, der er uduligt, så skal man da holde sig væk som leverandør. Det synes jeg, er det værste, man kan finde på. Jamen, nu siger jeg bare noget, som vi ikke har snakket om, tror jeg måske. Der er kun 3 journalister. Jeg tænker jo lidt, at det er jo samarbejdet, der driver, at vi kommer igennem. Ikke? Kontrakten er rammen. Det er samarbejdet, der driver. Og nogle gange møder man jo bare nogle mennesker, man ikke kan samarbejde med. Det kan også nogle gange være nogle af problemerne. Det kan godt være, at kunden er god nok, leverandøren er god nok. Konstellationen fungerer ikke i den givende sammenhæng. Så måske skulle det også nogle gange være nemmere at komme ud igen, hvis jeg nu skal sige det sådan, på den konto. Altså, hvis nu det ikke fungerer. Og det ved jeg ikke, hvordan man lige skulle kunne styre eller noget. Det er også derfor, at jeg siger, nu siger bare noget. Fordi det er det, jeg står og tænker, at det burde måske i virkeligheden være nemmere at komme ud igen, når man havde fået prøvet hinanden af og fandt ud af, at det duer ikke, det samarbejdet, der ikke duer. Det synes jeg bare, du rejser et meget, meget væsentligt spørgsmål og emne. Nu har jeg været involveret, da vi var med til at lukke Polsag, vi var med til at lukke ProAsk, vi var med til det sidste, kan man sige, forløb omkring IFI og andre af de store skandaler. Og det, der jo tydeligt er, at projektet har været dødt i mange år. Når man kommer ind ad døren og begynder at kigge på det, og det er befolket, undskyld mig, med konsulenter. Ingen medarbejdere tilbage i stort antal. Chefen er endnu længere borte, og leverandøren har ved ikke tøjet bind for øjnene og fortsætter på en eller anden måde ud af dødsspiralen. Det er jo helt forfærdeligt, at der ikke er nogen, der har sagt til hinanden, at patienten er død. Ja. Og det må man bare sige, at der kræver jo topledelsesbevågenhed på begge sider og ærlighed. Og det er jo også det der principper, apropos det, du startede med at spørge. Det er jo det, vi et eller andet sted skal have den ærlige kommunikation med hinanden. I skal jo også sige, hvis det her projekt ikke er til at tro på, det skal vi jo kunne sige til hinanden, og så stoppe op, og så i virkeligheden skilles som parter, og starte forfra i nogle situationer. Yes. Men der er et eller andet, der gør, at de der projekter kører, altså vi kører ud i det, der kaldes den sorte svane. Altså det bliver jo helt ud, hvor de jo har været døde i indtil flere år, når vi kommer i nærheden af den. Og vi har lige fået lavet en fantastisk brugergrænsflade på den, der hedder Skilsmisse Borger Service. Så det kan være, at vi skulle udvide den funktionalitet til, hvordan vi kommer videre. Er der flere publikumsspørgsmål, eller så går jeg bare videre her. Nej, det er der ikke. Undskyld, det glemte jeg. Jamen, jeg vil rigtig gerne plædere for, at vi får en exit-klausul på begge sider, fordi det er jo rigtigt, hvad du siger, Lars, at nogle gange så konstaterer man, nej, det gik ikke, og det kan være, grundene til det kan bero på dårligt samarbejde, det kan bero på alt muligt forskelligt, at løsningen virkelig er overhalet sig selv, eller overlevet sig selv, osv. Så det synes jeg, at vi skal arbejde på, at vi i fællesskab. Men ellers vil jeg bare sige, at det handler jo om samarbejde, og det er fint nok at give leverandørerne nogle røde smileys, er det nok ikke, men sure munde. Men man skal sige, at der er jo ofte rigtig mange grunde til det, som ikke bare hidrører til, at et projekt går skævt, der ikke bare alene hidrører for leverandørerne. Jeg vil så bare sige, at vi no-bidder altså tit, faktisk. Vi beslutter ikke at byde, så den proces er jo ikke transparent, fordi den foregår i mit tilfælde hjemme på Retortvej, men det kan jeg bare berolige dig med, det gør vi faktisk. Glimmerne. Det er godt. Yes. Der står en tavs middagsgar her, rådgiverne, som jo... Nå, det får I ikke lov til. Vi gør helt, som vi plejer. Men i virkeligheden synes jeg engang imellem, vi leverandør-myndighedsarbejde glemmer en meget væsentlig part, fordi konsulenterne, rådgiverne har en meget stor aktie i de projekter. Når vi går ind og laver et projekt for en myndighed, der i forvejen er 110% eller mere, så er det nødvendigt at tilkøbe kompetence. Kære rådgivere, hvordan føler I maven? Har I ikke som branche et medansvar for, at der er mange gode projekter, men også projekter, der er gået galt?
Jeg vil gerne starte med at sige, at jeg har ikke været involveret i nogle af de store katastrofale projekter. Så er du ikke kvalificeret til at tage den. Men når det så er sagt, så jo, selvfølgelig har vi et ansvar for at råbe vagt i gevær, også når vi ser nogle ting, som ikke er i orden. Og lige for at følge op på den dialog, der var lige før med projekter, som i princippet er døde, eller burde være døde, der har vi et ansvar for at gøre folk opmærksom på, hvad er egentlig status for de her ting. Sikre, at det ikke bliver et miljø, hvor der sidder en masse mennesker, og i og for sig faktisk har det meget godt, fordi de tjener rigtig mange penge på at være der. De har ingen salgsomkostninger osv. osv. Det er jo, må vi erkende, et problem i nogle store projekter. Så selvfølgelig har vi et ansvar. Vi har selvfølgelig også et ansvar helt fra starten i forhold til at sikre, at den her dialog, og vi kan være mellemmænd i nogle forhold. Men som det er nu, så er vi jo altid hyret af en part, og typisk er det jo, skal man sige, bygherrer, som hyrer os ind. Mm-hmm. Så man kan jo også overveje, om man skulle lave nogle neutrale projektledere, nogle neutrale rådgivere, som gik ind og ligesom var mellemmand i nogle ting. Det synes jeg kunne være en interessant konstruktion. En rådgiverfunktion betalt af begge parter. Præcis. Altså, always follow the money. Altså, du er aldrig neutral, medmindre du er i virkeligheden hyret af begge parter. Nej, yes. Det er det. Altså, jeg vil også lige vide, at vi selvfølgelig har et ansvar, både et moralsk ansvar, men vi har også et kontraktuelt ansvar. Ja. Så det er jo ikke, fordi vi står fuldstændig uden for alt overret. Nej, men bestemt. Men ja, jeg synes, vi har forskellige former for ansvar. Selvfølgelig har vi et ansvar for at levere noget kompetence i forhold til det vi bliver bedt om, men vi har også, synes jeg, et ansvar for at inspirere og skabe noget nyt. Og en af de ting, vi gør meget, er at prøve at skele til udlandet og prøve at bringe en masse kompetencer i spil fra den internationale scene. Ikke er nødvendigt, at man skal kopiere noget andet, men for at få noget inspiration til, hvordan kan man gøre det, og også for at kunne vurdere risikoen. Hvad er det, man kaster sig ud i? Har man haft succes med noget lignende andre steder? Ja. Og hvis man ikke har det, så skal man måske lige overveje en ekstra gang, det man kaster sig ud i, og sige, okay, der er altså ikke andre, der har kunne lykkes med det her. Hvorfor er det, at vi skulle kunne? Altså en form for reality check, kan du og sige. Og turde sige no-go, ikke? Og turde sige på et tidspunkt, det her er lige ambitiøst nok. Ja. Der er andre, har prøvet og fejlet med det. Yes. Altså det siges jo i folkemunden, der er tre ting, der gør en partner. Det hedder salg og mere salg, ikke? Og der er jo ikke mest salg i at lukke ned, men der er masser af ansvar, og det kunne lade sig gøre på. Jeg vil gerne lige tilføje bare en enkelt kommentar i forhold til det, som vi også har en forpligtelse til at gøre. Det er, at vi skal kende markedet. Altså vi skal kende leverandørerne og vide, hvad de kan og hvad de ikke kan. Fordi vi ved jo selvfølgelig, at det er svært for leverandørerne at sige nej. Der er mange penge på spil ofte. Der er prestige osv. Vi skal kunne gå ind og også rådgive kunderne om, jamen er det her noget, markedet kan imødekomme, eller er der behov for væsentlige ændringer af det her? Vi er ved at nærme os lukketid. Jeg ved ikke om... Jamen, det er meget, altså, ja. Meget enig med de to. Jeg tror også nogle gange, den der objektive mellemmand i virkeligheden, fordi i andre ting har man jo også rådgivende ingeniører og andre, der ligesom ligger lidt i mellemrummet, og det er måske noget af det, vi godt kunne tage til os og prøve at gøre det der. Hvis jeg løber også ligesom skal skubbe lidt til jer, så må man sige, at noget af det, jeg selvfølgelig observerer nogle gange, det er selvfølgelig også, at de rådgiver, man får ind, er også med til at drive kompleksitet. De øger kompleksiteten i projekterne, de bidrager ofte til måske også et større ambitionsniveau, end myndigheden måske er i stand til. Så jeg er jo meget enig og håber, at flere vil følge jeres råd, nemlig at man jo et eller andet sted også siger, om det her overhovedet er muligt. Er markedet der, og er vi i en situation? For det er jo sådan set det, vi egentlig bruger rådgiverne til, det er jo egentlig at forstå nogle af de ting, som vi ikke selv har erfaring med. Og der synes jeg nogle gange, vi har oplevet, og det gælder bestemt ikke alle rådgivningsfirmaer, men vi oplever i hvert fald, at de både driver meget kompleksitet, for det skaber selvfølgelig også mere arbejde til dem. Plus den rolle, at de er rådgiver. De skal jo ikke eje projekterne, og hvis de ender med at gøre det, så er det jo det, at de også skal sørge for at sige stop. Hvor rådgivningsdelen lige pludselig bliver til projektledelse på projektejerdelen, og projektejeren forsvinder. Der har vi også en opgave, også i rådgivningsbranchen, for at gå stærkere ind og sige fra tydeligere på, hvad man kan være med til og ikke med til. Jette? Ja, jeg kunne rigtig godt tænke mig, at rådgiverne var med hele vejen. Fordi det er nogle gange usundt, når rådgiverne kun er en del af udbudsprocessen, og egentlig ikke skal spise sin egen medicin, eller være med til at implementere det, som de har foreslået. Så ja, men det kan godt være, at det ikke skal være helt det scope, som Lars også er inde på. Man skal jo ikke tage ejerskab af hele dynen, men i virkeligheden være med på sidelinjen måske hele vejen. Så yes. Det har vi ikke aftalt, jeg skulle sige, hvad? Nej, men det er selvfølgelig enig i. Og vi har jo heller ikke noget imod at tage risiko, og vi har heller ikke noget imod at tage ansvar. Det handler jo meget om, hvad vores opdragsgiver egentlig beder os om, og det mandat, vi får. Så ja, vi stiller meget gerne op i en længere proces, og skaber den værdi, vi kan. Men vi er jo også nødt til at forholde os til det, vi bliver bedt om at lave. I udgangspunktet i hvert fald. Yes, vi har lige et spørgsmål for dækket.
Er der en, der kan få rækket bagud? Er det egentlig ikke lidt usundt med så mange... Okay, er det ikke lidt usundt med så mange rådgivere? Fjerner det ikke ansvaret fra lederne i departementet? Altså, jeg synes ikke, rådgiveren skal være med fra start til slut. Jeg synes, der skal være en chef med fra start til slut. Jeg har arbejdet mange år i den private branche. Der har vi jo ikke rådgivere til at lave kravspecifikationer. Eller rådgivere til at sige, hvad vi skal lave af projekter. Der er det cheferne, der siger det. Jeg synes, ja. Det er jeg fuldstændig enig i. Og vi oplever alt for mange projekter, der er bemandet af rådgivere. Og særligt jo værre de går, jo flere rådgivere er der faktisk på projekterne. Det synes jeg jo ganske tankevækkende. Når vi kommer ind og observerer de værste af dem, så er de fyldt med rådgivere. Og hele ejerskabet er væk. Så det er jo også det første bedste spørgsmål, man skal stille sig. Hvem er det, der leder det her projekt? Er der projektet fornyet ejerskab? Og er organisationen overhovedet i stand til at drive den her transformation? Og det er jo sådan en anden, måske større diskussion, vi også her ved at krydse ind på. Det er generelt det digitale lederskab, som vi skal have organisationen til at påtage sig. Og vurdere, om de reelt er i stand til at drive den der transformation. Og det handler om at sætte de bedste medarbejdere til den pågældende opgave. Og sørge for at tage det ansvar. Og det starter også med kravspositionen. Skriv den. Altså vær med til at skrive den selv. I hvert fald de medarbejdere, der også er i organisationen, så det ikke drives af rådgivningssiden. Fordi det er klart, at ejerskabet og know-how osv., den følger jo så også med konsulenterne ud af døren, hvis vi ikke får de fornødne medarbejdere på. Yes. Det var Søren, der markerede først. Ja, undskyld, Jacob. Jeg er ikke sikker på, om det er vigtigt, om rådgiverne er med hele vejen eller ej, men det er vigtigt, hvilken rolle de har. Og det udfordrer os, og det hjælper os til at lave bedre udbud eller lave bedre projekter. Men der er ingen tvivl om, at vi som indkøber skal være ekspertorganisationer, der forstår, hvad det er, vi køber. Samtidig er en professionel leverandør har ret til en professionel kunde, og det er måske ikke altid det, man har mødt. Men det er en ambition, vi skal have, og som vi i dag måske får hjælp. Mere hjælp af konsulenterne nogle gange er godt, hvis vi ikke kan beholde ejerskabet selv. Tak. Søren. Jakob. Jeg vil bare sige, at jeg er meget enig i, at det vigtige er, at organisationerne selv tager ansvar for de projekter, de gennemfører. Vi kan være med, og vi kan komme med ekspertkompetence. Vi kan også komme med som arme og ben en gang imellem, men som udgangspunkt, så vil projekterne have stor gavn af, at der er en meget stærk forandring eller forankring i organisationerne, og at ledelserne tager ansvar. Når det så er sagt, så mener jeg stadig også, at der er behov for, at vi kommer med nogle af de kompetencer, som man ikke selv har i de organisationer, som vi rådgiver. Vi har store, selvfølgelig, internationale erfaringsbaser og steder, som man kan drage med ind i de her ting. Og det er man ikke som kunde typisk overhovedet i stand til at kunne have på en kontinuerlig basis. Ofte kører de her projekter jo kun en gang imellem, en gang hver femte år eller hver fjerde år osv. Vi kører dem hele tiden, og derfor så har vi nogle folk, som kommer ind med nogle kompetencer, som man ikke er i stand til, og hvor det ikke giver mening at opbygge de kompetencer på permanent basis på kundesiden. Jette? Ja, når jeg talte for, at rådgiverne skulle være med hele vejen, hvis de skulle være med, så var det ikke, fordi man skulle tage ejerskab af projektet, bestemt ikke. Der kan man jo bare hive kodex frem og se, hvad der står der. Det er i virkeligheden, hvis rådgiveren er med i udbudsfasen, så er det en god ting, de også er med i implementeringsfasen. Fordi ellers er der faktisk et brud altså på den historik og den baggrund, man har budt ud med. Så det kan vi godt opleve nogle gange, så det er egentlig derfor. Yes. Godt. Hvis ikke der er nogen, der brænder, så kommer lige det sidste spørgsmål herfra, og den er til jer alle seks. Hvordan får vi den gode brugeroplevelse i centrum? Der er også projekter, hvor det er gjort rigtigt, men der er alt for mange projekter, hvor det at give borgeren den gode brugeroplevelse er alt for langt nede, alt for glemt. Åh, det er dejligt at se. Jeg tror altså, det var Søren med et my sekund, der kom først. Du må gerne kunne svare før mig. Jamen, jeg synes egentlig, at svaret er på skibet, fordi vi skal involvere brugerne. Vi skal involvere brugerne meget mere i, hvad er det for en løsning, vi får bygget. Fordi det er jo sådan set lige gyldigt, hvad vi sidder på forskellige kontorer og forskellige steder i verden, og tror, vi kan finde på, hvis vi ikke leverer det rigtige produkt til brugerne, til borgerne. Du ser det jo generelt, ikke bare når vi laver IT-løsninger, men generelt ude i kommunerne også. Når kommunerne udvikler sig, der kommer mere og mere borgerinvolvering, og det skal vi selvfølgelig også have på de IT-løsninger, vi laver. Ja, jeg er jo enig i, at brugere, altså borgere og virksomheder skal være i centrum, og det har man jo faktisk også startet på, altså hele den trend, der er omkring service design, altså det at designe tingene udefra og ind, mod den offentlige institution, er jo, kan man sige, fremherskende.
vi er ikke der endnu, men det er jo klart, at den jo også hænger sammen med kompetence. Altså. Ja. Så der er jo man siger, både en udfordring i at lære at forstå og gøre det her, ja. Både på IT-siden, men også på de offentlige myndigheder. Ja. Og så kan man sige, for involveret nogle andre brugergrupper, måske, ja. End man har i dag. Ja. Fordi der er jo et helt metodeapparat, som skal understøtte. Det er jo ikke nok at hive brugerne ind. Det skal virkelig, og det ved I jo alt om. Jamen, der skal jo være nogle mennesker, som er klar til at have den faglige dialog, men også den tekniske og den hvad man siger, menneskelige dialog. Og den metode at gøre med det. Jeg synes jo også, at vi slutter ringen lidt med det spørgsmål, du stiller her. Ikke? Fordi hvis vi skal have brugerne ordentligt med ombord, så skal alle være med ombord, når vi gør det. Dem, der skal være med til at levere, og så er det jo efter, vi er blevet enige om, hvem det er, der skal lave opgaven. Og det vil sige, hvis vi ligesom har beskrevet det hele og mejslet det i sten og hugget det i alt muligt, så vi hverken kan rykke frem eller tilbage bagefter, så har vi jo udfordringen, så vi er tilbage i det her med noget af det agile, mulighederne for at lave ændringer undervejs, behov i stedet for krav og fuldstændig der, hvor vi startede. Yes. Jamen, jeg er helt enig med Mette, men jeg vil da også tilføje, at nogle gange så taler vi om brugervenlighed, skærmbilleder og så videre skal være brugervenlige, men i virkeligheden er det jo ikke det, der er brugerens problem. Det er et manglende kendskab til det domæne, som man begiver sig ind i. Jeg skulle selv prøve at skifte læge, for min datter den anden dag, det var ikke sådan helt enkelt. Og det er jo fordi, og andre ting, hvor man tænker, man kender faktisk ikke rigtigt den jargon, man kender ikke de ord, der bliver brugt. Men der er lavet masser af undersøgelser af det. Så i virkeligheden skal vi vel tænke på, at vi også skal lave systemer på en helt anden måde, hvor brugerinvolveringen er noget mindre, så man ikke råder sig ud i noget, man ikke rigtig kan overskue, fordi man faktisk ikke rigtig forstår, hvad det er, der man er i gang med. Så. Lars? Jeg er meget enig i, jeg tror, man skal passe på med at siger, at det er brugeren, der bestemmer, og dermed bliver det brugervenligt. Altså, jeg har været ude for at have masser af brugerundersøgelser, og så ender man med at have to menubjælker. Præcis. Fordi den ene brugergruppe siger, at den her skal sidde heroppe, og den anden siger dernede, så sætter man to ind, og så er der ikke nogen, der forstår længere. Ikke? Ja. Altså, jeg vil sige, det er en disciplin. Det er og det er en faglighed. Og så er den anden ting. Brugervenlighed kommer faktisk også af vaner. Og det, jeg synes, vi får notorisk dårligt til i den offentlige sektor, det er, at vi hver eneste gang skal opfinde en ny brugergrænseflade, som vi så altså med en marginal antal brugere til, som aldrig nogensinde kommer der igen. Altså, det er jo fantastisk, ikke? Altså, hver eneste år, så fornyer Skat deres hjemmeside med årsopgørelsessystemet, ikke? Hvor mange af os går derind? En gang om året, vi skal lave ind os til en ny brugergrænseflade hvert år. Jeg vil bare sige, men nem idé, ikke? Vi havde ideen om papkortet, vi synes alle sammen, det var forfærdeligt. I dag er der 86% af borgerne, der er tilfredse med løsningen. Hvorfor det? Fordi den er vane. Fordi vi har gjort det tusindvis af gange, og gør det 60 millioner gange om måneden. Altså, så det skal vi også tænke i. Det er jo også volumen. Brugervenlighed er grundlæggende volumen og simpelhed. Og et eller andet sted, at vi skal tænke, at vi i den offentlige sektor jo ikke har ret mange kunder, så vi skal jo virkelig sørge for at gøre det på en fælles måde og på en ensartet måde. Yes. Mette? Jamen i virkeligheden også at udvide det fra brugervenlighed til brugeroplevelse. Og den her, når jeg går ind, så er der kun det, jeg skal bruge. Der, hvor jeg står lige nu, og på den måde, jeg egentlig havde tænkt mig at bruge det, inden jeg ligesom logger ind der, hvor jeg nu er, eller på mobilen, eller hvordan det er. Så det er også det her med lige at få den taget et skridt længere, fordi det er ikke brugervenlighed er en disciplin, og det er vigtigt, og det skal vi lave. Men oplevelsen er jo ikke noget, vi sådan kan beskrive på samme måde, og som der er en metode for præcis, hvordan vi gør, der bliver vi jo nødt til at have brugerne med ombord for at høre, hvad det er, vi skal levere. Ja, jeg synes, vi står et sted, hvor vi egentlig kaster pilen meget godt fremad. Jeg synes, jeg har hørt et par relativt nye. Hvordan kommer man ud af et projekt igen? Lad os definere den gode skilsmisse, hvis den findes, for et projektsarbejde. Ja, det var jo særligt. Det er rigtigt. Ja. Yes. Og jeg synes, rådgiverne fik et godt point der. Rådgiverne skal være med hele vejen, for ikke at de skal fylde meget. Jeg husker også lige den der, at de meget syge projekter har en alt for stor konsulentandel. Men den der tanke, at når man har skabt en kravspæk, så er man også committed hele vejen igennem, og ens succes på det der vigtige scorecard i karrieren, det ligger altså i, at den der kravsvæk også kunne føre til noget i den anden ende. Med det ord, så vil jeg sige tusind tak til et meget kompetent panel, og vi kan slet ikke begynde at gætte på, hvor mange milliarder digitalisering de her seks mennesker i virkeligheden skal stå for i årene fremover. Så tusind tak for en rigtig god dialog, og tak for det, I turde stille op. Yes.